I København, der lukker vi ikke biblioteker. Der åbner vi nye. Fordi vi ved, det kan betale sig. Men også fordi vi bliver så mange flere københavnere, der alle sammen har brug for et godt kulturtilbud. Det, at der kommer et bibliotek, er efter min opfattelse en helt fantastisk ting. Det, at det ligger sammen med en skole, gør jo, at det bliver en samlet stor kulturinstitution. Et bibliotek er i dag jo ikke bare et sted, hvor man med al respekt bare låner bøger ud. Det er jo et center for aktivitet. Jeg synes, det er fantastisk. Et rigtigt løft til selve området, det synes jeg, det er. Ja, vi savner længe jo, for der er faktisk et stykke tid, eller et lang vej til bibliotek herfra. Ikke? Nu kan vi lige gå herhen, fordi vi bor i Ørestaden. Ikke? Så. Det er meget unikt, og det er meget lyst, og det ser, der er meget plads, synes jeg, så man kan sagtens lave andre ting, man kan lave på normalt bibliotek. Altså, du har plads til at lave dine lektier eller dine projekter, eller bare sidde og hygge, hvis det er. Det særlige, det er kombinationen af tilbud. Det er det, at vi har et folkebibliotek, vi har et skolebibliotek, vi har et samlet bibliotekstilbud, som både kommer til at betjene skolens elever og kommer til at betjene hele området. For os som skole betyder det også, at vores børn får et ekstra tilbud. En mulighed for at komme ned i nogle utrolig lækre omgivelser og få noget ekstra hjælp og nogle kompetencer, som vores lærerpersonale ikke har muligheden for at kunne give dem. Så for Ørestad City specielt lige her omkring, der betyder det, at vi får en folkeskole, et folkebibliotek og et gymnasium liggende så tæt på hinanden, at vi får et betydningsfuldt kraftcenter, kulturelt kraftcenter, som kan være med til at skabe det liv i en moderne by, som vi gerne vil have, så det ikke bliver beton og glas det hele. Og endelig vil jeg også sige, at vi forsøger at lave ubemandet åbningstid derude, eller hvor der ikke er nogen bemanding, så brugerne kan have glæde af den her bygning i princippet hele døgnet rundt. Så til det vil jeg sige, pas nu på den, når I bruger den til det.